skært nødvendige, elementært nødvendige. Det er det, som du har brug for på din vej. Det du har er nødvendige, og det hvis er nødvendige. Men for det er nødvendigere end leg. Man er aldrig sikker, når man plukker en frugt. Når nej, den stikker, skønt den dufter små. En tårne kan nok være god, du skal bare plukke.